Lige før, hvor var det sidste, du sagde? Så ja, jeg er bums. Ja, hvorfor? Jamen, jeg er også den eneste bums, du kender. Nå, men hvorfor skulle vi sige det så? Hvorfor skulle vi sige, at du er den eneste bums, jeg kender? Ja, jo. Er jeg den eneste bums, du kender? Når jeg står og siger, at du sejr, ikke? Så siger man sgu da ikke, at jeg er den største bums, jeg kender. Hvad sagde du så? Du var unik, eller? Man må da sige, hvad man vil. Du ved godt, du må det godt. Nej, okay, Simon. Jeg spørger dig pænt. Hvad er du? Rigtig god. Okay, altså... Efter jeres holdning... Nej, kig på, når du snakker med nogen, så er det lige så unikke... Kæft, det ser godt ud på kameraet. Nej, hør, Simon. Ja. Er du ikke en unik bums? Jo. Og jeg er glad, jeg er stolt af det. Nej, fortæl lige præcis, hvad du er selv. Det skal komme fra din egen mund. Jeg er en bums på mit tøj og mit hår. Og jeg er en bums på min væremåde. Og er du jeg stolt er af stolt det? af at være bums. Og nogen vil sige, at det ville være dumt. Og at de ville synes, jeg var dum, fordi at okay, jeg er bums. Men det er unikt, er det ikke? Hvad får dig til at sige? Det er da federe end bare... Være normal, er det være rigtigt? normal ligesom alle andre. Så den bumsede stil, det er iskoldt, er det ikke? Hvad får dig til at sige sådan noget der? Der må være et eller andet, der er sket, du kan se det på dig selv i spejlet måske. Jeg ved det ikke, hvad får dig til at sige? Du får mig til at sige, fordi at, I kan se på mit tøj, altså det er da, altså det er en meget, det er en pæn bluse og sådan noget, men det er, jeg er en bums, altså, fordi prøv at se, måden jeg render rundt og... Nej, hør! Er det ikke unikt? Det er super unikt at være en bums. Man skal være stolt af at være bums. Stop,